Mit navn er Brian Busk. Jeg er administrerende direktør for den socialøkonomiske virksomhed Special Minds. Det unikke her er, at der kommer det, vi laver, dem vi laver det for, først og herefter økonomien. Så vi er ikke sat i verden for at skabe en økonomi til nogle ejere. Vi er sat i verden for at skabe noget meningsfuldt til de borgere og de virksomheder, vi har med at gøre. Jeg hedder Ole Barslund. Jeg er direktør og medejer i Monstrum. Jeg troede ikke, at jeg skulle være legepladsdesigner, da jeg var ung. Og Monstrum er jo også skabt ud af en tilfældighed. Min søns børnehave skulle bruge en ny legeplads, og jeg havde ikke nogen karriere i gang som billedkunstner, men der var en kunde, der var et behov. Og det er sådan en sjov blanding af billedkunst og arkitektur og bare en masse glade børn, som har brug for et sted at lege. Mit navn er Anders Arhøj. Jeg ejer virksomheden Studio Arhøj, som designer og producerer keramik i København. Jeg havde aldrig nogensinde forestillet mig, at jeg ville sidde her i dag. Da jeg tog chancen at bygge mit eget studie, var det jo ikke noget, jeg kunne planlægge. Du kan ikke planlægge, om folk elsker dine produkter. Du kan kun følge dit eget hjerte. Altså, man har kun ét liv, og hvis man ikke prøver de ting af, man er lidt bange for, så tror jeg, man bliver meget bitter, når man er gammel. Jeg hedder Kasper, og jeg ejer beslagsmedfirmaet Kasper Jensen. I folkeskolen havde jeg det ekstremt svært, fordi jeg var ordblind rigtig meget endda, og mine dansktimer var et sandt mareridt. Jeg kunne godt ønske allerede dengang, at måske der havde været nogle projekter, hvor man kunne komme lidt ud og snuse lidt mere til håndværksmæssigt, så man ikke sad i skolen hele tiden og tænkte, hvad skal jeg blive til? Jeg hedder Jesper Levin, og jeg ejer J. Christian Juhls Fiskeeksport i Kerteminde. På en almindelig dag får vi fisk fra Danmark, vi får fisk fra Island, vi får fisk fra Færøerne, vi får fisk fra Norge, Estland, Letland, Litauen, Polen, Tyskland, Holland. Og et par gange om ugen får vi fisk fra Grækenland, fra Italien, fra Uganda, fra Maldiverne, fra New Zealand, fra USA og fra Chile.